Hvad skal vi have der? Der, jeg kan se det i hånd. Jeg kunne se det i hånd. Nu. Nu kan jeg se det i hånd igen. Nu kan jeg ikke mere. Hvad skal vi have nu? En varal. Prøv lige. Nu holder jeg. Okay. Hvad skal du have? Du lægger bare noget i kisten. Okay. Esmeralda. Yes. Fantastico. Bare én ting er værd. Det var det. Oh. Så. Esmeralda. Og en hakke. Og det blå. Og noget kølle. Og en jernhakke. Og noget jern. Og græskar. Og noget jord. Virkelig. Nå, men det er net. Nat. Bed. Jeg har et superbed. Ja. Hey! Hvorfor ligger det? Så. Hvad er det så meget? Ja. Jeg kan godt hjælpe dig, for jeg er god til at lave sådan der.